Godt Bertram. Så er det hjem, Peter. Der løber du, Mads. Det er godt spil. Godt Bertram. Så er det hjem, Madsen. Nej. Godt, Mathias. Godt, Mads. Vi kører 5. runde. Og det kører rigtig godt. Vi husker ingen resultater i dag. Det er ikke særlig interessant. Det, der er interessant, det er, at vi får en masse glade fodbold, og børnene får en masse gode oplevelser. Når nu vi har spillet 8. runde, så er der hold, der har spillet deres sidste kamp. Så er der medaljer. Og det foregår her på førstepladsen ved siden af mig. Holdet bliver kaldt op på skift for overragt velfortjente guldmedaljer. Det betyder så også, at når I har spillet 8. runde, så må de første hold gerne komme til medaljerækkelse. Og det er jo sådan cirka om en lille halv times tid, at vi starter med medaljer. Kæmpe, godt, Mads. Altså, vi skal løbe lidt, ikke? Så er Bertram med. Yes. Op igen. Kom så, Bertram. Ja, det er godt, Bertram. Og hvis vi gør det, så har vi jo ikke det der. Nogle er svære end andre. Så er det frygteligt. Ja. Og farfar. Du må ikke komme ind på banen. Kom! Hov! Op igen, Mathias. Mathias, op igen. Kom! Hov! Godt, Peter. Sådan, nu Peter. Op igen, Mads. Kom. Kom så, Mathias. Kom Peter og Mads, I skal lige lidt længere hjem. Nu har I jo scoret jo. Peter? Og så efter den. Mathias! Nu skal I sammen. Peter har den, Mads. Se, Bertram er der. Bertram er der. Så, kom så Bertram. Nu får du den. Og så er Bertram. Ja, det er godt. Godt, er du klar igen? Lige om lidt. Eller Mathias.
kommer hele tiden. Det tror du er din storebror. Godt kæmpe, Bertram. Mega sjovt ud. Kom så, Peter. Så har du den, Bertram. Hov, hvem har du? Det er godt. Vi har mange tilbud i dag. Så er Bertram der. Sådan. Hvis nogle af børnene har til en tatovering, så er det faktisk også muligt for en lille trebold-tatovering. Jeg kan berolige forældrene lidt, specielt mødrene. Vi kan godt tage sagen igen. Bertram! Hvor kan man få sådan en tatovering? Det kan man over i Udskvarteret om bagved. Der har vi jo kæmpe Bertram. Tatovering til at stå. Det er godt. Og tatoveringer til alle. Så er det hjem, Mads. Kom så, Peter. Godt, Peter. Så Mads, du skal hjælpe bolden. Kom igen, drenge. Nej, han lige startet. Ja, han er en lille knokler. Han er så lige tæt i. Pas lige på, Mads. Så kører du. Så kører du. Bertram. Jeg ser glad ud. Ja. Kom med armene. Så er det EFB Esbjerg for Boldklubben. Hvad siger til jer? I har så flot til så, at vi vil spille gange, fordi at, du har en lille pause med indrejsen. Det er jo sødt med så på førstepladsen. Ja, det er flot. Flot der, Mads. Vi har 12. runde i gang for tabellerne. Ja, det er flot, Mads. Kan du kysse den? Op og stå, Mathias. Op og stå, skat. Briller, du med, Mads. Klapper her, mens de går ned, og så værsgo til Sønderhus. De hold, der kører til klar til udløbet, og rigtig meget skal være det.